Det er sådan. Og der kommer vand. Og det er iklædt deres det er helt store badeuniform. Og venter på at vi skal videre. Vi venter lige 2 sekunder med at køre. Så det kan være at Christian har noget han vil sige. Hvad siger Christian?
Hvad så? Hvor har vi været henne? Vi har været mange steder. Bare nævn 10. Jeg kan nævne 7. Men Bulgarien, Slovenien, Tjekko, Kroatien, Grækenland, Montenegro, Østrig, Italien, Makedonien, Liechtenstein, Luxembourg, Holland, Belgien, Frankrig. Har det været det værd? Albanien. Ja, det synes jeg. Også selvom røven er øm. Også selvom røven, den er meget rød. Den er klasse. Så skal vi ud og sejle. Og så skal vi flækgå bagefter. Og så skal vi hjem og hygge os. Yes. Hvad siger du, René? Ja, det er bare, ja. Super. Jeg vil bare sige tak for en fed tur. Ja, vi ses.